Og Lars, anden runde bliver en hård omgang. I skal møde Holte. Hvordan ser du Holtes chancer? Jamen, vi tror på sejr, det gør vi alle sammen. Der har selvfølgelig været noget mentalt, der skulle bearbejdes efter vores nederlag til Fortuna. Men det mener jeg, at vi har fået gjort, og vi har en god taktik mod Holte, som vi har arbejdet hårdt på. Så jeg tror bestemt, at vi kan vinde kampen. Okay. Hvor ser du Holtes styrker? Men vi ved jo alle sammen, at Holte har en fantastisk god libero, som fylder meget i modtagningen og som er hurtig i forsvaret. Og derudover har de jo nogle utrolig stærke blokadespillere. Så det er der, udfordringerne er størst til for os, der skal spille mod dem. Ja. Hvis man gerne vil hæppe, kommer hæppe på jer. Hvor bliver kampen så spillet ind, og hvornår? Kampen spilles på søndag kl. 13 i Bylovsvejshallen. Så kom og hæppe.